Pink View. Hej, jeg er tilbage med en ny vejledning fra Pink Moon, og denne gang er det en lidt gammel sag. Kingsick. Jeg har ikke rigtig haft tid til at få lavet videoen, men nu kommer den i hvert fald. Jeg vil starte med at tjekke mig ind og lige få vist, hvad der kommer i kassen. Nå, lad os se, hvad der kommer i kassen. Det første, man ser, det er en lille seddel, hvor der blandt andet står, hvad der er i selve pakken. Der er en kort beskrivelse om bagved, hvordan den samles og så videre. Ind i ser vi selve kingsækken. Det ligner bare et forvokset ego-batteri. Og der ligger en C4 klevmejser. Den har jeg altså ikke brugt. Jeg har brugt en T3 i stedet for. Nedunder har vi en lader, som selvfølgelig skal bruges på de her to batterier. Der står ikke noget på batterierne, men jeg går ud fra, at det er 16340 eller hvad det er. 16340, 16430, jeg gik mig på det. Der står intet på dem. Men det er i hvert fald de to batterier, der skal bruges, og de passer sjovt nok også i laderen. Og selve kablet, det ligger hernede i. Sådan der. Så er der nok nogen, der vil lægge mærke til, at det er et amerikansk stik, vi har her. En lille kort rettelse. Efter jeg har optaget den her video, har jeg derefter fået at vide af Marianne fra Pink Mule, at de nye sæt af den her kingsick, der kommer det med et dansk stik, og ikke amerikansk, som der er det her sæt. Så det er altså med dansk stik. Når vi skal have batterier i den her, så er det selvfølgelig indkappen, vi skal have. Og plus den op først. Og så vil den blinke par gange, mens man skruer den i. Den har et lille ventilationshul her, i tilfælde af batterierne skulle ventilere. Så kan de gøre det igen der. Når man lige har sat den i, så vil den lyse rød. Og hvis den ikke lyser, man trykker på den, og den stadig ikke lyser, man trykker på den 5 gange, det har jeg været så for nogle få gange, så kan det være, at man lige skal hive batterierne ud, skrue den igen. Den kan drille en gang imellem. Hvad det er, der gør det, det ved jeg ikke. Den røde her, hvis jeg husker rigtigt, så skulle det være 3,3 volt. Trykker også 5 gange. Så bliver det sådan en bane mellem rød og blå. Og det skulle så være 3,8 volt og 5 gange til. Så bliver den blå, og så skulle det være 4,3 volt. Jeg har desværre ikke noget at måle volten med. Mit multimeter er gået i stykker. Så jeg har ikke rigtig mulighed for at teste. Men det virker som, der er godt skrald på den. Og så er det bare på om ens, om det er en C4 eller om det er en C3'er, 5'er, T3'er, og så en klar til damp. Og man vil lægge på den røde, den blå eller den i midten. Det er jo lidt afhængig af, hvad ohm man har på ens mejser. Den her mener jeg på omkring 2,4 ohm. Så jeg plejer at lægge på den i midten. Så jeg vil lige trykke 5 gange igen. Så lås man måtte. Der må have været gennem de tre forskellige trin. 5 gange, så er den rød. 5 gange, og så den der blå-røde. Men jeg vil tage kameraet op, og så vil jeg lige snakke mere om den. Vær ops på det der med, når I sætter batterier i.
fordi hvis den virker til at være død, når I prøver den, og jeg trykker 5 gange, og der ikke sker noget, så er det højst sandsynligt, fordi det er kontakt. Og nu kan jeg prøve at se, om jeg kan fremprovokere lidt, fordi jeg har hævet en lille smule den her fjeder. For at der skulle blive bedre kontakt. Nu prøver jeg lige at skrue ned, så jeg kan fremprovokere den til at ikke at virke. Altså virker selvfølgelig. Se. Sker der nada, så kan man lige virke. Så mit råd ville være at tage den her fjeder, som i øvrigt kan tages hele dag, og så lige forsigtigt strække den en smule. For jeg tror, det er fordi, den ikke får skubbet batterien helt op. Eller som ikke er kraft nok i den fjeder. Sådan der. Så virker den. Over på en rødblå. Det smager sig af, men jeg har stadig ikke vendt mig af med at gøre det her. Det er tisserende. Der er godt skrald i. Og det er så på en midterste stilling. Hvis man lige sætter den på en blå, som skulle være den højeste. Snorkler en smule den her til træer. Lad os prøve en... Er det ikke min dual coil, tror jeg der? Jo. Dual coil C4. Hold op. Det er sgu noget, der rykker. Vi prøver min gode trusty Vision Eternity. Der skal vi nok ned på den laveste. For det er rimelig lav, så jeg husker. Så er vi ned på den røde. Væske er en god ting. Ja, det er selvfølgelig en lidt billigere måde at få et variabelt voltmot. Selvfølgelig har man ikke så stor frihed som andre batterier, man kan sidde og skrue meget nøjagtigt. Her der er der 3 indstillinger. Men det er bedre end at bare sidde med et ekobatteri på 3,7 volt. Jeg tror, min ohm på den her, den er så lav, at den her simpelthen bare er for kraftig. Vi prøver lige at smide T3'en på igen. Jeg mener også, at jeg er helt nede i 1,3 ohm på den her, så det siger det sig selv. Nu har jeg gået og brugt den i nogen tid, og jamen, den har fungeret fint. Batterien holder selvfølgelig ikke helt så lang tid, som hvis det havde været et stort 8-50 batteri. Men det er en fornuftig måde at få variable volt, uden at skal ofre de helt store summer. Batteriet er selvfølgelig noget større end almindelige Evoer. Hvilket jeg ikke lige har i nærheden. Men jeg vil skyde på, at den er en anelse tykkere end de her FlyOne 1300 batterier. Men skrald på, det er der i hvert fald. Selv på den laveste stilling, eller indstilling, så pas på med, hvis man har for lave ohm. Så kan det godt være, at den brager lidt for meget steder. Det virker som om, at den i det hele taget giver mere end de der, som på den røde, det skulle være 3,3 volt.
Er det ikke 3,3? Jo, 3,3. Det virker som om det er meget mere, men... Men super e-cigaret, måske nok mere for dem, som har siddet med en ego-lignende e-cig i et stykke tid, og nu går vi have noget med lidt mere skrald og lidt mere power. Så den her er i hvert fald helt klart værd at prøve. Men det var sådan set alt for denne gang. En King's Egg fra Pink Mule. Så vi snakker igen. Hej.